Halløj, og velkommen til. Ja, der laver vi en challenge, der hedder Rift Challenge. Fordi det var det, jeg lige kunne finde på. Der er sikkert meget mere fancy navn for det. Og det går simpelthen ud på, nu hvor der er det her Wild Week med Rifts og masser af launchpads. Jeg må kun nakke folk, jeg har landt på med Rifts. Og det vil så sige, hvis jeg så lander på en person, det vil sige, at jeg lander på en aura, for det er så mange af, som hvis hun så løber videre og smutter og sådan ting, så må jeg godt jagte hende og stadig godt tælle, som om, at det er hende, jeg lander på. Bare jeg er land på personen. Det er det, der tæller. Hvis jeg lander i to, der bokser i sådan i den samme boks nærmest, så må jeg også godt tælle dem begge to. Hvis det er, at jeg lander på en, og jeg får et kill, og der så kommer en third party, så må jeg ikke, fordi han var ikke en, jeg landede på i første omgang. Og så, hvis jeg er 100% sikker på, at en person har riftet på mig, altså ikke et launchpad, hvis jeg hører riften, og jeg kan se, at han lander på mig, så må jeg også godt få sammen med ham. Hvis han launcher, så må jeg ikke. Det er lidt kompliceret, men jeg tænkte, det kunne være meget sjovt. Det, der dog er med det, jeg ved ikke, hvor mange rift vi finder, fordi der, altså, de er der jo, og jeg føler, at jeg ser mange af dem, men der er så også mange mennesker, der går og looter, og derfor bliver brugt en del. Ja, jeg håber bare, at jeg kan have en rift tilbage til sidst, i hvert fald, så jeg ikke kommer til at dø en ved en, fordi jeg ikke kan rift på personen. Ja, det er lidt skidt. Men vi må se på det, og tager vi ting, som det kommer. Laver jeg en fejl, så laver jeg en fejl. Det er ikke utænkeligt, jeg kommer til det. Ja, vi må se på det. Lad os komme i gang. Yeah. Spotted. Og lige lidt højere spawn rate, tak. I hvert fald til mig. De andre, de behøver ikke så mange. Det er lige meget. Og mig. Ja, jeg skal lige den der rift, så skal jeg nok fight dig. Godt, han snipe mig ikke. Bare skyde efter mig, kan jeg godt lide. Og sådan, så kan vi fighte. Ikke damage. Hvor jeg skal rift igen, ikke? Ja, jeg kan godt være lige til det. Det er lidt træls. Det er lidt et problem. For nu skal jeg... Det er en anden en, det der. Som jammer. For jeg skal... Længere ham, vel? Nej, det er ikke. I vil sikkert være rigtig gode venner, så hvis nu kan komme herned. Nej, okay. Jo, kom herned. Så kan I fight. For... Altså, jeg landede på ham der sted. Han tæller stadigvæk, men hvad skin havde han på? Det har jeg allerede glemt. Det er ikke så godt. Altså, der stod også i beskrivelsen af den her Wild Week, at der var increased spawn rate på launchpads, og det synes jeg bare ikke, jeg oplevede, så længe jeg spillede, mens den har været der. Altså, dem finder jeg godt nok ikke mange af. Vi lander over i den fight der. Før der er to mand. Det var det. Der var den anden. Okay. Ja, han havde så været oppe og fået en guldbom. Ja. Og der var faktisk tre. Okay. Jamen, jeg ved ikke, om den sidste kom ind senere. Så han kunne jeg ikke kunne være sikker på alligevel. Ah, det er Leon. Han kom ind senere. For han glider rundt i den der strøm lige før. Der har været en her. Ja. Hvad er vi? Is. Vi prøver igen. We out. Let's go. Jamen, jeg kan kun stikke af. Det er lidt ærgerligt. Her også med. Hvorfor er der ikke nogen rifts? Hallo? Hej, ni drift. Rift. Vi tager længere væk. Altså, første dag med det her, der synes jeg, der er rift overalt. Det er derfor, jeg synes, det er en rigtig god idé til en challenge. Nu er det sådan lidt ligesom om, at nu er de her ikke. Men sådan er det sidst, man tænker, når man skal bruge dem, så er de der bare ikke. Jamen, jeg har åbnet så mange chests, altså. Oh my god. Ja, yeah, tak. Let's go. Altså, en tredje vil heller ikke gøre noget. Hvis det endelig er. Jeg spillede, jeg sød ved mig nu. Ah, okay. Ja, der var en. Super. Jeg kan ikke gøre så meget andet end det der, jo. Han kommer til at stalke mig nu. Det er sådan... jeg har ikke meget held, synes jeg.
Så bliver det bare laseret. Men det er jo selvfølgelig den risiko, man har, når man gør det der. Så tager vi på tur. Har nået den. Jeg har lyst til at lande på UFO'en. Men jeg har ikke meget liv, det der problemet. Så den skyder ikke! Jeg kan ikke skyde. Jeg kan ikke skyde. Så det er jo meget fedt. Han tror, vi er venner nu. Det er vi egentlig ikke. Jeg kan bare ikke skyde. Pam, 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 pam. Jeg kan skyde! Let's go! Hvorfor var det en god idé? Det gør ingen mening. Du vil sige episk hijack til starten med, men så var det ikke, og så var det alligevel. Nå, jeg har også en regel, hvis jeg ikke har sagt det allerede, det ved jeg, om jeg har. Jeg må godt skyde, hvis nu da jeg bliver angrebet af en UFO, og ikke har nogen rift, og ikke kan lande på ham, så må jeg godt skyde UFO'en ned. Hvor så bare ikke, nakke ham efterfølgende, men jeg må godt skyde dem ned. Hvor er hende der person, jeg kan snakke med? Hej. Hvad, jeg kan vel rift for dig måske? Nej, det kan jeg ikke, når du er sådan en der. Fuck. Fuck. Kan man ikke det mere? Jo, kan man godt. Jeg er bare dum. Jeg har lyst til at splife det der, men det må jeg ikke heller rigtig. Hvis han skulle dø i forhold til, hvis det gør nok ikke, men stadig stå på en ramp. Nej, der er en, der står healer dernede. Det kunne jeg også stoppe. Men... ja. Da han heldig var. Wait, de fejl? Nej, det... nej. Stadig en mere. Jeg ved, det er lidt pussy det her, men... jeg kan jo ikke bare lande op på den ene, og så må ikke skyde den anden, altså... det får jeg ikke noget af. Ja. Og så... og så kan jeg rip på dem begge to. De begge to er deroppe. Ja, det tæller som rip på dem begge to, det her. 100%. Nu må jeg skyde på dem, det siger vi. Ja, det må jeg. Fuck. Nej! Oh my god. Ej, det var også unlocked. Det var... nej, jeg skal ikke... lort. Jamen altså... jamen for fanden. Men ham har jeg så riftet på, så det til... så må jeg godt løbe efter ham. Og han er ikke død. Åh, han er... er det en big chest, der er der? Nej, det er en tynde. Wow. Også en der. Hvorfor kan jeg ikke lige finde nogle kister? Kiste! Fuck! Okay, jeg tror altså, der var mange flere rifts, der jeg synes, det var en god idé til en challenge. Jeg synes, de var jo alt i går. Der er to! Så var jeg. Ja, hvis det... ja, så må jeg bruge rift, det kan jeg være nødt til. Så vil vi skudt på nogle andre. Hvem bliver laseret først? Jeg skulle måske lande på en faktisk, fordi... nu wastede jeg den jo lidt. Hvad er det, jeg har gang? Jeg må ikke... jeg lander ikke på nogen. Det er træls snart den der, ellers har jeg måske haft en chance. Det tror jeg ikke, jeg har lige nu. Ja, han kan bare stå i zonen. Sådan her får han det mindste ikke killet, kan man sige. Er det bedre? Det tænker jeg, det er. Ja, han skal, det faktisk, han skal ikke have satisfaction af at få den... det kunne jeg sådan sige. The satisfaction af at få det kill der. Ej, der var lidt mangel på rift, synes jeg. Det er ikke så godt. Dem har jeg så regnet med, der var mange flere af. Men igen, altså... flere rift. Hallo. Det er rift, du. Giv mig masser rift. Rigtig mange. Så jeg faktisk kan fight. Jeg kan ikke bare kæmpe hele game i næsten. Nej! Det er løgn! Fucking bitch! Jamen, hvorfor lander der en der? Hvis jeg lander på hende med en rift fra ham her, hvis han har en rift, så rifter hun jo bare videre. Han sætter rift. Okay, 245. Det er ikke galt. Oh. Hvad, han riftede ham der?
Jeg rifter ikke. Hvorfor har han fået to rift? Tiny Tommy for helvede, hvorfor har han fået to? Jeg tog ikke med. Nej. Men ham har jeg riftet, det tæller os. Så det er sådan det der Dizzy skin, ham må jeg, men hende der må jeg ikke. Ah, men altså, are you kidding me? Scuff Gaming Experience her, men det, ja. Okay, hvor er hun henne? Eller den anden der. Ja da. Det, måske, det var ikke så kønt, men det er ligegyldigt. Så kommer der en scanner, let's go. Lande lidt på dem begge to, det er fint. Jeg lander ikke lige på dem, men sådan et par meter på sådan lidt, det er fint. Det tæller. Og jeg tror måske den anden er hende der Dizzy. Som så smutter. Eller hvad? Oh. Okay! Er det Dizzy i det mindste? Det var det ikke, det var den anden en. Hvorfor er der så mange? What? Okay, fair nok. Det var heller ikke en Dizzy. Hvorfor lander der så mange late drop? Det forstår jeg. Jeg ved godt, det er retail, men jeg havde ikke tænkt, der var så mange. Okay. Jeg tror, det kan være bare så, at man lander et named location. Fordi der lander nok for mange til, at jeg kan få rift nok til, at jeg kan ejte dem alle sammen. Det er heller ikke Dizzy. Nå. Ej, jeg siger challenge. Nej. Higher. Fordi så kan jeg... så kan han skyde for mig, når jeg ikke kan skyde. Det er smart. Kæft, det er big brain. Men fuck, du er hurtig, Shomi. Hvordan fanden... Toren kan tage den der også. Han har nok taget noget zone damage. Det går, at vi lige skal se, om at den anden sløbtruck ikke er her. Ej, når han teleporterer efter en. Det er nyt. Kæft, den hacker. Hvad fanden? Håber man lande på de to der, når... Det er nok dumt, når det er... Det skal lidt den anden vej. Ej, ved du hvad? Først, Shomi, du tager ham lige så. Og du er ikke shotgun. Du tager ham. Shomi bait. Godt lavet, Shomi. Sådan, Shomi. Åh, jeg er fan. Prøv vi lige at tilføje rift i den her. Ja! Yeah! Og jeg er din rift. Det, okay. Så de optimerer lidt efter, hvilken wild week det er. Det er meget fedt. Fordi sidst, der gav de rigtig, rigtig tit propifiers. Og her må jeg også tage dem begge to, for det er inden for samme bygning. Så var der en nedunder. Ah, den der. Wait, Marigold. Vi kan se, Mary. Du selv... Fuck. Altså... Hvorfor lige... hvorfor ikke Rift? Hallo? Det har været perfekt. Godt, min ven. Godt. Ah, fuck. Ja, nu kommer han til jakken. Og jeg må ikke rigtig gøre så meget. Jeg vil bare gerne gemme den her, jeg ikke? Hvorfor er det folk, de er så ivrige efter dig hele tiden? Så rifter vi, så er vi nødt til det. Hvis hun lander i den her fight, der er nogle stykker. Ja, der er nogle stykker i den fight her. Det er lige før, det er dem alle sammen. Men det er ikke dem alle sammen. Men det der er i hvert fald... Dr. Sloan. Så er der to mere derovre. Der er en død der. Jeg kunne også have launchet væk, og så gemme min væk. Fuck, jeg er en idiot. Hvorfor tænker jeg ikke på det? For hende der må jeg ikke skyde på. Jeg kan ikke vinde en heal-up mod den der. Yeah. Så lave en lille exception og sige, fordi jeg er så langt. Hvis jeg ikke rifter, jeg må godt... Hvad hedder sådan noget? Jeg må godt pickaxe. Hvad du er?
Pickaxe. Nej! Du er optimistisk. Men hun har en sløbgun. Jeg kunne ikke afhænge hende der. Jo, nej, det kunne jeg ikke, fordi det var ikke særlig stor. Altså, hun kunne sagtens løbe fra den. Åh, hvorfor skulle han den bitch også push mig? Ah, men altså, der var... Hvorfor er det folk så gerne ville det? Jeg tror, det er min ven fra lobbyen. Ja, vi går hver sin vej. Vi så ingenting. Vi lader bare... Der er ikke sket noget. Jeg krammede i hvert fald en aura i lobbyen, men igen, dem er der mange af, så jeg ved ikke, om det er den samme. Men den virker ikke så venlig. Hey, der er en, der riftede. Var det ham? Hvis han lander på mig, så må jeg jo godt. Så han er på princippet... Han er... Nej, han landede på mig, ham der. Så må jeg godt launch op på ham, jo. Han der. Ja, jeg gav dig en chance for, at vi kunne være bare venner. Ligesom i lobbyen. Igen, jeg ved ikke, om det var dig, men du fik chancen. Ja. Den tog du ikke. Giv mig en chance, så vi kan få en ordentlig balance. Jeg tror på, det her det er kærlighed. Oh, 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 oh. Jeg kan sgu med et MGB. Jeg tror, der er større gode stykker. Hvorfor? Altså, jeg blev lovet, at der er mange, der solgte Rift. Det synes jeg ikke, de gør. Nej, en timing! Hun havde 5 HP! Nej! Ja, der så ikke mig, der skrede helt ned, fordi den anden gjorde det også. For hun også... Hun købte 3 sløbfisk. Hvem fanden køber 3 sløbfisk? Oh my god. Ej, spil. Nej. Okay, jeg skal godt lige se. Ikke straffe mig sådan her. Jeg kunne lige få en skar også. Bare en AK. Et eller andet. Ja, yeah, det er lidt sigt. Nå, jeg fik en fuld form. Det er det vigtigste. Og jeg har 2 rifts. Det er fint. Fuck. Nej. Det er løgn. Der var lidt mere heldig anden. Er det første gang, jeg prøvede den, synes jeg. Jamen, jeg gider ikke at vinde. Han har Rift, let's go. Der er en af folk. Jeg stoler ikke på folk i det her. Det er ikke din skyld, det er mange andres skyld. Jeg har prøvet at være sød af folk før. Backfire altid. Så, sorry. Second try. Okay, ja, jeg har været lidt med den første gang. Jeg tror faktisk, det var 100%. Nej, hvad? Ja, for tjent. Hvad havde jeg lidt set? Jeg havde ellers alt i DG. Jeg havde en guldbom. Jeg havde 3 rifts og... Hey, han er samme skin på som mig. Vi bliver særlig med. Go. Jeg ved ikke, om jeg bare skal prøve at stoppe på Lilla, hvis jeg får det. Og så bare se, om man kan få rift i dem. Det bliver kun noget. Jeg tror det ikke. Jeg tror, jeg prøver. Hvis jeg lige får en mere, så stopper jeg på den. Nej, det virker sgu ikke sådan. Nej. Det var ikke en ting. Nu kan jeg godt smutte, og det gør hun også. Så kan jeg tage hende min base. Okay, så Sonny må jeg godt skyde på. For en har jeg ristet på engang. Sådan kan man faktisk også gøre det. Bare lige bruge riften eller anden på en, så smut. Det er ikke en dum idé. Det var ikke godt. Okay, 2 tilbage. Og jeg har stadig en rift. Vigtigt, vigtigt, vigtigt. Okay, jeg mangler ikke bouncers. Jeg er begge 2 der. Jo, hvis jeg nu...
Er det Sonny? Hende må jeg godt skyde på. Hende må jeg godt skyde på. Det er hende fra før. Ah, okay. Altså, det er kun den sidste. Oh. Så den bare den sidste, jeg skal løfte på. For egentlig må gøre det helt. Så løfter vi lige. Fordi så har vi landet på en den anden også. Hun er der. Og nu er vi landet på en begge to. Okay, så nu må jeg jo gøre, hvad jeg vil. Nu kan jeg skyde på en begge to. Hun døde den anden. Okay, så er det kun hende her. Finally! Det var et mega whack game, men det er ligegyldigt. Jeg gjorde det! Let's go! Jeg var så tiltet efter det sidste game. Det er helt vildt. Ej, jeg var tiltet. Uha. Ej, det er dejligt. Det var godt, det lige tog lige en sidste. Det var så godt. Det er yes. Let's go! Puff! Glad. Jeg var så tæt for at stoppe for det sidste game, for jeg var så tiltet. Så tog jeg lige sådan en kvarters pause, og tænkte, tager vi lige et game mere. Bare lige et game mere. Det var godt, det gjorde det. Jeg ryster helt. Sådan. Lækkert. Ja, men det var en challenge til well done, tænker jeg. Så hvis du kunne lide den video, smid mig gerne en like, abonner på kanalen, så kan man tage pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag.